Hej, du er nu ikke på Hannibal Vlogs. Tusind tak for det. Check my clock, I can't stop. Fuck around, make my 40 pop. No popcorn. Som nogen af jer nok ved, så har jeg et elektrisk longboard. Desværre er det gået hen og blevet ulovligt som lidt mere, men ja. Yeah. Den her dækker så lige så ulovligt, så har jeg købt et par lys. Og så også fordi det er smart, fordi det begynder at blive vinter. Så jeg har været inde i Fat Daddy og købt et par lygter. De koster 239. Men ikke så meget snak, så vi bare prøve at sætte dem på, og så kan I se, hvordan det hele ser ud. I pakken er der to styks røde lys, to hvide, skruer, arme til at montere det hele. Og så er der også lige et kabel til at lade lysene op med. Okay, det man skal gøre, det er, at man starter med at tage et eller andet, der kan skrue de her forreste skruer af. Sådan, så fik vi den op. Bum, så har vi også ting. Det man gør, det er, at man tager og skruer sådan en her af. Skruer med. Så herinde, det er også der, man sætter laderen i. Sætter den i der, og så kan man charge den. Så skal man bare lade dem. Okay, det er, hvad man gør. Det er, at man tager sådan en her. Så er det den her. Jeg ved ikke lige, om det nemmeste det er at gøre, at vi sætter den her på først. Det tror jeg, vi gør. Nyde tricks. Så tager man den her. Det er det første step, du skal gøre. Så har jeg fået sat den første på. Det er simpelthen bare at tage skruen, sætte den igennem den her klods her, og så sætter du en møtrik på bagsiden. Har du, og sætter den her på her. Jeg har lige fundet noget, der er meget smartere. Sådan en her. Så har jeg fået sat de to forreste lys på. Det ser faktisk det ser ret godt ud, når man bare sådan lige ser det her. Det du gør, det er, at du holder dem inde. Sådan. Så lyser de. Så du trykker dem en gang mere, så det er en lille smule mindre. Blink hurtigt, så det er jo mega smart. Og så har jeg fået sat en bag i. Den anden, den er desværre gået i stykker. Som I ser her, så kan den her gå fra hinanden, og det er jo ikke meningen. Det er der ikke noget at gøre ved, jeg får bare nyt af de her lys. Og så kommer det hele til at køre. Men ellers så får du to ekstra sæt med, så hvis de nu knækker eller et eller andet. Og så får du lidt ekstra skruer med. Du har vist alt for den her video. Bare lige hvis du er i tvivl, så er det her ikke en reklame. Mit bord trængte til noget lys, derfor gjorde jeg det. Der er ikke så meget mere at sige. Du ved, hvad du skal gøre. Det er, at du skal huske at like, subscribe og skrive en sød kommentar. Hvis du skriver en sød kommentar, kan du komme op ligesom den her. Og så ses vi egentlig bare i YouTube. Hej hej. Hyg dig. Ha' det godt.